Okay, så er vi i gang igen. Og jeg kan ikke løbe hurtigt mere. Jeg tror du... Har du en kat, eller hvad? Jeg har ikke nogen kat. Så det var dig. Yes, mening. Det var mig. Ja, det ved jeg godt. Jeg brænder bare noget træ. Nej, jeg brænder det her. Jeg brænder bare træ. Nej, jeg brænder det her. Kul. Sådan der. Shake it up. Sky så fin. Vi mangler bare Finn. Base. Simple bass. Jeg klarer mig helt vildt godt til Just Dance i dag. Ja, du var virkelig god. Jamen, du var bedre end mig. Jeg var bedre end Olivia, det er det vildeste. Ja. Jeg tror Olivia gik til sådan noget dans eller et eller andet. Det gør hun også. Jeg var sådan, What the heck? Ja, sådan. Jeg har hele tiden det nøjagtige antal, jeg skal bruge. Ej, du er uheldig. Uheldig. Hvordan var det nu, man spiste? Man højreklikker med maden i hånden. Måske skal vi også få... Har du sten? Nå, du har lavet en. Hvad? Du kan også... Ja, jeg har lavet Prøver du at brænde seeds? Ej, okay. Jeg er måske ikke den klogeste person, men jeg prøver i det mindste. Sådan der. Ja, okay, så lukker jeg bare der i hovedet. Du er min bedste ven. Jeg ved det. Jeg var sådan... Når jeg skal ud, så skal jeg var med! Har du prøvet at spille Minecraft med en pige før? Jo, min søster... Jeg har aldrig prøvet at spille med en dreng. Jeg har overhovedet aldrig prøvet. Hvis man kan kalde min søster for et menneske, så ja. Ej, men jeg har spillet med en pige. Hvis min wow, hvor er det bare pænt. Hvad for noget? Hvad sker der? Skal vi ikke bare sige, at jeg har zombiefobi? Hvad er det? Ved du ikke, hvad fobi er for noget? Det er, når man er bange for noget. Og jeg hørte en zombie, så jeg gik i panik. Dræb den bare. Ej, du er ligesom min søster. Når vi ser et monster. Jeg dør. Hallo, det er et år siden, jeg sidst har spillet. Jeg er sådan en dårlig noob. Men min søster, hun er mega dramatisk. Hun spiller sådan hver dag. Okay. Svær i hånden. Okay, gå. Bruger du den der scroll ting, man kan bruge, eller bruger du tal? Jeg tror, jeg bruger tal. Det gør jeg også. Altså, jeg kan bare ikke finde ud af at bruge den. Det er svært at bruge den. Sådan, nu var Susan ret klart. Hvorfor kan jeg ikke finde noget? Jeg kan kun finde sten. Hvad du prøver at finde? Ja, jeg forstår. Ja. Vent lige. Okay, det kan jeg godt forstå. Okay, hvis du lærker, så kan du bare trykke på F11. Undskyld, min mor skulle bare lige have mig, så... Ja, jeg var bare lige væk lidt hurtigt. Fair nok. Der er den jo. Jeg hader dig. Gå væk. Du dræbte noget. Yay. Jeg er så glad. Jeg er så glad for mig. Yay. Du kan rent faktisk noget. Ja, er det ikke en overraskelse? Jeg er faret vild. Nej, jeg er ikke faret vild. Bare sådan, du er ved siden af mig. Jeg er faret vild. Jeg ved ikke, hvor du er. Ej, jeg er faret vild, så står der på vores tag. Jeg er faret vild. Ej, okay. Så ser man bare sådan en pige på sit tag. Jeg er faret vild. Du har noget kød der. Jeg er egentlig ikke blevet sulten endnu. Jeg er sulten. Okay, jeg er i gang med at lave noget glas. Vi skal have en kiste.
Jeg har noget jern, eller hvad man nu kalder det. Ja. Altså, jeg ved ikke, hvad man kalder de der ting på dansk, fordi at jeg aldrig har prøvet at spille det på dansk. Sig det på engelsk. Iron. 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 Jeg har fundet Egon. Black sheep. Black sheep. Legs. Jeg elsker legs. Sukker. Jeg kan ikke løbe med. Og Skyler har sådan mega sejt headset, så det lyser sådan... Jeg mener i hvert fald, det er sejt, det sådan lyser, og så går den ud, og så lyser den, så går den ud. Den går ikke ud, den bliver indenfor, men... Det lyser, og så stopper det med at lyse. Det er ligesom om den trækker vejret. Det kan godt være, at de også har det. Så ved I, hvad vi taler om. Jeg har bare et Razer Kraken. Det er Steel Series, tror jeg det var. Jeg tror det nok det. Ja, det er det. Au. Hvad skete der? Ikke noget. Jeg fandt det her. Jeg var også hjemme hos Skyler i dag, så var det faktisk sådan, at jeg skulle have mascara på, at vi spiste chili for første gang. Eller det gør jeg. Og Finn han var også med. Eller hun var også med. Finn han var også med. Undskyld Finn, hvis du ser det. Finn og Jake. Det var derfor, jeg fik navnet fra. Okay, vores hus begynder at ligne noget. Okay, jeg har noget med. Nej. Hvad sker der? Der er ikke sket noget. Hvorfor det sådan? Det sidder bare hele tiden. Nej. Er der sket? Ikke noget. Der er faktisk sket noget. Jeg tror, jeg er faret vild. Jeg mener... Nej, jeg er slet ikke faret vild. Jeg ved det. Okay, vi skrubber Skyler. Nej, jeg er på vej! Roligt. Nej, jeg skrubber Skyler. Jeg laver bare et skilt. No. Assistent. Nu skal jeg ind. Sådan. 6. Okay, nu kan vi lave noget iron. Hvordan man sagde det. Skyler er 6 base. Nu har jeg lavet et skilt udenfor. Ja, okay. Og jeg har også lavet en kiste. Yay. Det er godt med iron. Lidt. Hvad var det, jeg sagde? Vi skal til at sove, og så skal vi til at stoppe episoden næste morgen. Jeg tror ikke, jeg kan sove nu. Jeg tror først, man kan sove. Jeg havde helt glemt, at du var her. Så ondt. Så hvem talte du? Hvem var det, du troede, du talte? Jeg ved ikke. Jeg sad fast. Det er så mørkt. Hvorfor tænder du ikke lys ind i det? Eller kan du godt lide, når det er mørkt? Jeg kan godt tænde lidt lys. Mine kinder, de er varme. Sådan har det hele tiden. Når jeg sidder sådan i den varme... Altså, jeg har det hele tiden varmt, når jeg sidder sådan og ikke bevæger mig. Sådan er. Sådan. Og jeg ved nok, at vi sover. Den her episode bliver lang. Nå, så stopper vi den bare. Nå. Så ja, vi ses i næste episode. Hej! Ja, med den kedelige Skyler.